Det, der kendetegner, det er, at når bilerne kommer herned, så kører de forholdsvis stærkt, når de kommer. Når de kører herfra, så kører de langsomt, fordi man simpelthen er helt slappet af, og man er trådt ud af den her stressede hverdag. Og det vi også skal se, specielt når vi har vores weekendgæster, det er, at den første dag er de måske sådan kigger meget på klokken og vant til en dagsorden. På anden dagen der er de sådan lidt mere nede i gear, og så på tredje dagen så giver de helt efter og flyder i det her tidsløse sted og kommer helt ned. Jamen, nu står vi på Vejle Fjord, som jo er et forholdsvis nybygget hotel- og konferencekur og spa. Og når jeg siger forholdsvis, så er det jo fordi, at bygningerne er jo bygget i 1900, og Saugmann, som jo byggede stedet her, han kom jo hjem fra en behandling i Tyskland, hvor han havde været nede og blive behandlet for hans tuberkulose, og sagde, så nu skulle vi også have gang i Danmark. Og fandt så det her sted ude midt i naturen og sagde, her skulle det første danske tuberkulosesanatorium ligge. Og så gik man i gang med at bygge Vejle Fjord. På det tidspunkt så var der ingen veje herud, så alle byggematerialer de blev sejlet inden for den nærmeste storby, som var Vejle, og så herud med dampskib. På et tidspunkt så bliver tuberkulosen jo udryddet, og Vejle Fjord skifter så over og begynder at arbejde med neuroser. Og så bliver man til Jysk Nervesanatorium, og i 80'erne der starter man så op til at blive det første sted i Danmark, som arbejder med rehabilitering af hjerneskade. Og det er altså personer med erhvervet hjerneskade. Det kan være efter trafikuheld, eller det kan være med blodpropper i hjernen eller lignende. Og det gør vi stadigvæk den dag i dag, fordi vi har bygget et splinternyt specialhospital og med fantastiske nye genoptræningsfaciliteter med varmvandsbassiner og ny fysioterapi og moderne værelser bygget efter Sansernes hospitalsprincippet. Så vi nu har fået skabt det her helt unikke sted til de patienter, der kommer her til Vejle Fjord og skal have deres rehabilitering efter en hjerneskade eller en anden form for behandling, som vi også tilbyder i vores hospitalsafsnit. I den gamle hovedbygning, der har vi jo bygget det her nye splinter nye hotel, hvor vi har 84 værelser, vi har juniorsuiter, vi har suiter. Vi har så også bygget over i skoven, har vi fået lov til at måtte bygge det største termiske anlæg i Nordeuropa. Og vores termiske bade, det er jo varme bade med forskellige sanseoplevelser i. Det man kan sige, det er, at vi gerne vil give vores gæster en sanseoplevelse i de her ekstraordinære omgivelser. Og vi vil gerne give dem ro og tid til fordybelse. Det er egentlig målet med vores gæster, at de simpelthen er kommet helt ned i gear. Og der kan man sige, der vi lader os inspirere af nogle store sydlandske spa-steder, blandt andet Schweiz og Østrig. Og hele ideen med at gå i de termiske bade er, at man lige så stille varmer kroppen op. Man starter typisk her i panoramabadet, som I ser bag mig, som er 32 grader, og så bevæger man sig over i ildbadet, som er 42, og videre i isbadet, som er 8-10 grader. Og det gør jo så, at det sætter rigtig gang i blodomløbet, så du ilter kroppen og udskiller affaldsstoffer. Og det er også der, du mærker, når du kommer i det kolde gys, at du virkelig, kroppen den giver efter og slapper af. Så har vi på samme måde en dampkabine, hvor vi har 3 forskellige kabiner, der bliver varmere og varmere. Inde bag os bliver den allervarmest. Og på samme måde varmer du lige stille kroppen op her og går ud og tager et koldt gys under den kolde bruser. Vi har også en ismaskine, hvor man kan tage is med sig derind, lige have håndledet eller fodledet i isen, så du igen køler kroppen af. Vi har en stor udendørs sauna, som kan tage op til 30 personer. Der laver man igen den her eksercit i saunaen, hvor du varmer kroppen op og køler af igen i det kolde gys udenforan. Så har vi blandt andet også en speciel behandling, som vi kalder aqua balancing. Og det er en massage, man kan egentlig kalde det en form for vandterapi, som foregår herovre i det termiske bade i en af vores varme bassiner. Og det er en behandling, som varer 50 minutter, hvor instruktøren simpelthen bevæger gæsten i en serie af dynamiske og mere rolige bevægelser, som tilsammen genererer et flow, som netop afspænder krop og sind. Værsgo, her er en Vejle Fjord smoothie. Så har vi et lydbad og et lysbad. Og man kan sige, at hele lydsiden, der har vi faktisk haft Niels Eje indover, som er kendt for hans Music Cure musik, som er blevet til over 10 års forskning. Og det er simpelthen videnskabeligt dokumenteret, at det sænker stresshormonerne i kroppen og sænker blodtrykket. Så der skal man lige have ørerne under vand, og så ligge og flyde der og komme igen helt ned i gear. Hvordan passer temperaturen?
Vi har nogle sansbrus også. Vi har noget, vi kalder mammutbruser med 4 forskellige dysehoveder, hvor man kan gå ind og få en dejlig massage af nakke og øvre og ryg. Og så har vi skovregn, og det er simpelthen igen lavet som en sanseoplevelse, at man går igennem varm regn og mærker den her varme regn på den bare hud. Så har vi hele det, vi kalder spa-afdelingen, som ligger i forbindelse, kan man sige, til de termiske bade. Så som gæst går man egentlig i sin badekåbe og sine tøfler igennem begge afdelinger. Man skal ikke op og skifte klæde om til almindeligt tøj. Så man går simpelthen i sin afslappede badekåbe og tøfler og går over i spa-afdelingen, hvor vi tilbyder en stor palet af forskellige behandlinger. Og det er alt lige fra korte fod- og håndmassager til de større enkelte behandlinger, hvor vi blandt andet har det, vi kalder en termal stenbehandling, hvor vi arbejder med både kolde og varme sten. Hej Camilla, så er vi ved at være klar til din behandling, og du skal behandles af Pernille i dag. Så har vi vores specialbehandling, som er det, vi kalder Pantagruel-behandling. Og det er en helkropsmassage med opvarmet urtebolde. Den går ind og stimulerer stofskiftet og stimulerer cellefornyelsen. Og det er simpelthen på grund af varmen fra urteboldene og de olier og urter, der er inde i den her urtebold. Der er man i stand til at trænge dybt ned i huden og i muskulaturen, så man virkelig får en dybt afspænding i kroppen. Det er sådan, at vores sanseterapeuter, som vi kalder dem nede hos os, er alle sammen uddannede lægeeksaminerede massører. Og det har været vigtigt for os, at de ligesom havde deres håndværk på plads, og så har vi så bygget en spa-behandling ovenpå. Hotellet det fungerer jo i dag ved, at vi har en à la carte restaurant. Vi har vores selskabsrestaurant, der hedder Barbara. Og Barbara er jo en fantastisk historie, fordi at restaurant Barbara, den er opkaldt efter Jørgen Frans Jacobsens bog, hvor han jo skrev den bog, der hed Barbara, som senere er filmatiseret af Niels Malmros. Jørgen Frans Jacobsen, han var patient på Vejle Fjord, mens han skrev Barbara. Og derfor har vi fået lov til også at få billederne stillet til rådighed af Niels Malmros, der kan bruge dem til udsmykning af vores flotte restaurant deroppe. Vi har en kæmpe konferencecenter, hvor vi kan have fra omkring 20 til omkring 200 personer i vores største konferencecenter, eller lokale. Og vores 6 juniorsuiter og vores 3 klassiske suiter. Og så har vi så derudover de her 84 dobbelt- og enkeltværelser. Selvom vi har været inspireret af store, kendte spa-steder sydpå, så vil vi alligevel godt lave et sted, som er et dansk kur og spa, og som har sit eget særkende, altså et Vejle Fjord-præg. Og det har vi netop gjort ved hjælp af at drage naturen ind i vores rum. Vi har 40 hektar skov og park hernede, som er åben for alle. Vi har faktisk lavet sådan en kurvejsbrochure hernede, hvor vi har fortalt alle de mange historier, der findes rundt i vores park, og som har en historisk tilknytning til vores sted. For eksempel har vi et sted, der hedder Kongens Nytorv, som er etableret i omkring 1900-tallet, på samme tid som man byggede stedet her. Det, der kendetegner Kongens Nytorv, det er selvfølgelig, at det ligger ude i skoven, og her er det en hvid træhest, der er på stedet. Så man har prøvet på at bygge en masse historier ind, og man skal jo huske på, at der har været op mod 300 ansatte og lige så mange og rigtig mange patienter hernede i 1900-tallet. Og det er meget få steder i dette kongerige, hvor det lykkes at tage en gammel historisk bygning, som ligger i så fantastisk et miljø, og så få åbnet det op, så alle mennesker i Danmark har adgang til det. Det er både børnefamilien derhjemme, som trænger til et afbræk i hverdagen, som trænger til at være til sted, hvor der ikke er børn. For det er jo netop sådan, at hernede i kur- og spa-området er aldersgrænsen 14 år. Men også den lidt ældre målgruppe nyder også rigtig godt af det. Det kan være folk med gigt, det kan være folk, der har stress, det kan være den hjemmegående husmor, der trænger til at forkæle sig selv. Det er et sted, hvor du kan få lov til at slappe af, du kan få lov til at nyde at være dig selv, du kan få lov til at ikke mindst nyde de fantastiske rammer, vi har her.